Danmarks største virksomhed, Mærsk-koncernen, blev i dag nærmest lagt ned af et omfattende hackerangreb. Også selskaber i en række andre lande er blevet ramt af angrebet. Vi tager det meget, meget alvorligt. Jeg opfatter det nærmest som sådan økonomisk terrorisme, for det kan jo lægge velfungerende virksomheder ned, koste rigtig mange penge og mange arbejdspladser i sidste ende, hvis man ikke får bugt med det. God aften. Ja, Mærsk-koncernen blev altså i dag ved 13:30-tiden så godt som lammet af et hackerangreb. Koncernens afdelinger her i København og rundt om på kloden, blandt andet i Storbritannien, i Venezuela, Colombia, Panama og i Japan, de blev altså kraftigt påvirket. Ifølge hollandske medier så er også 17 af koncernens containerterminaler ramt af det her angreb. Blandt andet de 2 her i Rotterdam. Det er dem, der blinker blåt. Også en stribe andre lande blev i dag udsat for hackerangreb. Store firmaer i det vestlige Europa blev ramt. Men hårdest ser det umiddelbart ud til at være gået ud over Ukraine, hvor både lufthavnen i Kiev, centralbanken og såmænd også landets største energidistributør blev påvirket. Mærsk-koncernen har bekræftet, at der taler om et hackerangreb, men har ellers været formelt om situationen. Ansatte går her til eftermiddag hjem fra Danmarks største virksomhed, AP Møller Mærsk. Det sker kort efter, at ondsindede kræfter er trængt ind i virksomhedens IT-systemer. Mærsk herinde bekræfter, at man i dag er blevet ramt af et cyberangreb i flere forskellige lande, men der er ingen hos Mærsk, der i dag vil give interview om angrebet. Ifølge DR's kilder mødtes den øverste ledelse i Mærsk i dag i et såkaldt emergency room for at danne sig et overblik over angrebet og konsekvenserne af det. Og det er en noget usædvanlig situation, som de forsøger at håndtere. Mig bekendt har de ikke været i den slags søgelys før. Dagens angreb mod Mærsk og andre er ifølge flere eksperter formentlig en form for simpel afpresning, hvor kriminelle låser firmaers data fast, og først vil låse dem op igen, hvis de får pengene udbetalt. Typen af angreb, som det ser ud nu, er, at det er et ransomware-angreb. Det vil sige et angreb, hvor man får taget sine data som gidsel, bliver bedt om at betale nogle penge for at give dem fri. Det har de kriminelle fundet ud af, at det er en rigtig, rigtig god forretning, fordi de får nogle penge ud af det her. Angrebet på Mærsk står ikke alene. Både lufthavnen, banker og virksomheder i Ukraines hovedstad Kiev er ramt. Også den russiske oliegigant Rosneft er ramt. Vi ser flere og flere af den her type angreb rettet mod tilfældige, rettet mod større virksomheder. Det er jo lige så nemt for dem at angribe i hele verden, som at gøre det i et enkelt land. Og chancen for, at der er nogen, der betaler, bliver større, jo flere du angriber. Politiet bekræfter, at de følger sagen tæt. Og regeringen følger også udviklingen. Det bekræfter erhvervsministeren her til aften. Vi er jo tæt dialog, både med PET og FE, fra Erhvervsministeriets side i den rådgivning, vi har til virksomhederne, for hele tiden at være på forkant med det, fordi det er en kæmpe trussel mod danske virksomheder. Vi ville gerne have spurgt, hvad Mærsk gør for at bremse de kriminelle, men det ønsker virksomheden ikke at svare på. Det bør ikke ende med, at de kriminelle får penge, lyder ekspertens råd. Det fraråder vi, fordi jo flere penge, at man betaler til de kriminelle, jo mere spændende synes de er, og jo mere vil de lave i fremtiden. Thomas Svaneborg, hvordan har Mærsk reageret på det her angreb? De medarbejdere, vi har talt med i løbet af i dag, de har givet os en meget filmisk beskrivelse af, hvordan det er foregået. Det er for eksempel sket sådan, at der har siddet medarbejdere og kigget ind i sin skærm og arbejdet, og lige pludselig så er skærmen blevet oversvømmet med koder, som medarbejderne ikke har nået at læse eller forstå, inden at skærmen lige pludselig går i sort, og så kan medarbejderen hverken tænde eller slukke computeren igen. Og når medarbejderen så har kigget ud i rummet, så har han set, at det samme er sket på alle de andre computere i rummet, og i løbet af få minutter, så er hele bygninger blevet lammet, alle computerne er gået sort. Så har medarbejderne fået besked på, at de skulle slukke for mobildataknappen på deres telefoner, og så kort tid efter, så er mange af medarbejderne blevet sendt hjem. Thomas, hvor sårbar er en global virksomhed som Mærsk over for sådan et angreb som det her? Hvad sker der? Mærsk er jo digitaliseret fra inderst til yderst, og derfor er man ekstremt sårbar over for både IT-nedbrud og hackerangreb. Altså sikkerhedsmæssigt er det jo et kæmpe problem, hvis hovedkvarteret for eksempel ikke kan komme i kontakt med besætningen og mandskabet ombord på de mange skibe, der er ude på de 7 verdenshave og på de mange borerigge. Der er simpelthen mange sikkerhedsprocedurer, som man må sætte ud af kraft. Og så er der er også mange, der kalder hackerangreb for en form for økonomisk terrorisme, og det dækker jo over, at hvis det lykkes for nogen at sætte produktion i en virksomhed af Mærsks størrelse i stå, så koster det rigtig mange penge. Hvert eneste minut, hvor produktionen går i stå, der taber virksomhederne penge. Så derfor så har det her også store økonomiske konsekvenser.
Thomas, nu er det ikke mange ord, som Mærsk har sat på det her angreb i løbet af dagen, men hvad er dit bedste bud på, hvad der sker i Mærsk lige nu? Jamen altså, jeg har stået her flere gange i løbet af dagen, eftermiddagen, og omkring spisetid så jeg for eksempel rigtig mange pizzabud komme med pizzaer til medarbejderne herinde på Esplanaden. Så derfor så ved jeg, at der bliver arbejdet, og der er rigtig mange i gang i øjeblikket med at løse det her problem. Vi ved, at den yderste ledelse har været samlet i et emergency room for at få et overblik og samle informationer ind. Men det er ikke meget. Vi har ikke fået noget at vide i 8 timer. Jeg vil dog tro, at vi senest klokken 9 i morgen får en form for redegørelse af, hvad det er, der er sket. Fordi Mærsk er jo en børsnoteret virksomhed, og jeg er sikker på, at mange af selskabets aktionærer gerne vil have en forklaring senest i morgen klokken 9. Altså det vi kan se og nu bevise, det er, at Google har fremmet sig selv. Ja, den danske EU-kommissær Margrethe Vestager her, hun sendte i dag en bøde på svimlende 18 milliarder kroner til IT-giganten Google. Google har misbrugt sin dominerende position som europæernes foretrukne søgetjeneste, det mener EU. Saluton, mi nomiĝas Rasmus, kaj mi parolas la Esperanton dum 10 jaroj. Ja, det lyder måske ikke helt genkendeligt det her, men det er faktisk et sprog, som en lille gruppe af danskere stadig forsøger at holde i live. Ĝis la revido. Når Skat kontrollerer de pakker, vi bestiller hjem fra udlandet, så finder de mere og mere ulovlig cannabisolie. For den her olie er blevet populær hos syge danskere, der bruger den som medicin. Alene de seneste 2 måneder, der har politiet beslaglagt knap 1000 flasker cannabisolie. Men dråberne her, de er altså ulovlige, hvis man ikke får dem udskrevet hos sin egen læge. Og Lægemiddelstyrelsen advarer mod, at folk køber og bruger olien på egen hånd. Flemming Hansen scanner en ny bunke pakker i tolden i Københavns Lufthavn på jagt efter ulovlige varer, blandt andet cannabisolie. De små pipetteglas. Det afgørende er, om olierne indeholder det euforiserende stof THC. Ud fra brochurerne heri, som de har venligst vedlagt, så står der, at der er THC i. Og det må der ikke være. Så slutter det her, så går det videre til politiet, og så bestemmer politiet, hvad der skal ske videre i sagen. En af dem, der har fået snuppet sin cannabisolie i tolden, er Jan Rostrøm fra Skørping. Det er bødeforlæg, jeg har fået af politiet. Han er diabetespatient. En bøde på 1000 kroner. Og de seneste 2 år har han købt cannabisolie hjem fra Holland, fordi han oplever, at han får det bedre. Det gør et eller andet i min krop, sådan at jeg kan få hverdagen til at fungere, og jeg kan tage på arbejde og passe mine ting. Jan Rostrøm bliver ikke skæv af olien. Ligesom andre patienter tager han den for at få stoffet CBD, der ikke er euforiserende. Men næsten alle olierne indeholder spor af THC, som er euforiserende, og som gør olien ulovlig. Både politiet og Skat beslaglægger mere olie end tidligere. I forhold til vores generelle toldkontrol på sådan de illegale produkter, hvor hash og cannabis er en af dem, der har vi oplevet en stigning i forhold til cannabisolierne. Danske læger kan godt udskrive cannabisolie, så er det lovligt, og det har ca. 80 læger foreløbig gjort. Men mange patienter, blandt andet med sklerose, kræft og epilepsi, køber det altså på egen hånd. Det bekymrer Lægemiddelstyrelsen. Der kan være nogle uforudsete bivirkninger. Det er ikke harmløse produkter, og derfor mener vi, at lægen skal ind over, før man kaster sig ud i det her. Kan du godt forstå, at man er nødt til at have en læge til at ligesom godkende, at du tager det her? Nej. Jeg kan være med på mig selv, at jeg får det bedre. Hvorfor skal han blande sig i det? Foreningen Cannabis Danmark mener, at det skal være lovligt at købe CBD-olie som kosttilskud, hvis den ikke er euforiserende og kommer fra godkendte danske marker. Det er et helt naturligt udtræk af hampeblade, for eksempel fra danske hampebønder under kontrolleret forhold. Men ifølge Lægemiddelstyrelsen er det ikke sikkert at tillade CBD som kosttilskud. Men det vi ved nu med bivirkninger og så videre, så betragter vi CBD som medicin. Normalt så plejer jeg bare at tage det morgen, middag og aften. Jan Rostrøm håber på en løsning, så han kan tage olien uden recept og uden at få flere bøder. Hvis der er nogle flere, der stammer i gulvet, og altså, vi behøver det her, så er der måske en mulighed for, at de vågner op derovre på Christiansborg og kan ændre det her. Starter en ny forsøgsordning med medicinsk cannabis. En ordning, der skal gøre det lettere for udvalgte patienter at få udskrevet netop cannabis. Menneskesmuglere i Libyen udnytter det gode vejr i Sydeuropa.
De seneste 3 døgn er knap 8.900 flygtninge og migranter blevet sendt over Middelhavet mod Europas kyster. Tante donne con bambini, e bambini anche molto piccoli di pochi giorni. Ci sono anche tanti minori non accompagnati, come sempre. Flygtningene og migranterne bliver typisk sendt ud i faldefærdige kuttere og joller, og de kommer ofte i havsnød og må reddes af kystvagten eller hjælpeorganisationer. De seneste 3 dages opsamlinger er den største menneskestrøm over Middelhavet, der er observeret på så kort tid. I knap 6 år har svenske Johan Gustafsson været holdt som gidsel i det vestafrikanske land Mali af en gren af terrorgruppen Al-Qaida. Men i går blev han frigivet, og han er nu hjemme i Sverige igen. Hela familjen blev ju chockad och jätteglada. Jag var ute och mekade med motorcykeln och hörde på nyheten att han hade släppts fri, så jag sprang in till min fru och berättade. Gidseltagerne har tidligere krævet 35 millioner kroner for at løslade 42-årige Gustafsson, men det afviste den svenske stat at betale. Sveriges udenrigsminister siger, at frigivelsen af svenskeren i stedet er resultatet af flere års diplomatisk arbejde. Københavns politi præsenterede i dag en ny patruljebåd. Fartøjet skal patruljere i Københavns Havn, hvor politiet nu intensiverer indsatsen. Vi kan jo aldrig nogensinde forhindre, hvis folk vil lave nogle dumme ting, men vi håber på, at vores tilstedeværelse, alene det, vi er til stede, gør, at folk de afskrækkes for at lave nogle ting af den slags og dumme ting i det hele taget. Trafikken på vandet er kommet i fokus, efter 2 unge kvinder i begyndelsen af maj mistede livet. Her kolliderede en vandscooter med kvindernes udflugtsbåd. Vi har ikke tænkt os at jagte nogen som helst i havnen. Vi har tænkt os at indsætte vores styrker til lands, hvis man ser nogen, der sejler dumt. Fordi på et eller andet tidspunkt, så skal de jo ind og lægge til, og så tager vi dem der. Nye tal viser, at politiet siden 2012 har patruljeret mindre på vandet. Samsø Kommune har succes med at udleje møblerede prøveboliger til folk, der overvejer at slå sig ned på øen permanent. En af dem er Susanne Sandahl. Jeg tror, det bliver fint at prøve at være her i efteråret og vinteren, den første del af vinteren, ikke? Projektet begyndte med 3 familier i foråret. I dag har alle 3 slået sig ned på Samsø permanent. Vi har indtil videre haft 100% succesrate med det. 3 ud af 3 er valgt at flytte over, og hvis vi fortsætter den kadence, jamen, så kommer der jo noget befolkningstilvækst, og det er jo det vigtigste for os. I morgen åbner Danmarks største musikfestival i Roskilde, og 10.000 af unge mennesker vil vælte sig rundt i fest og musik. Men på afstand, der følger mor og far bekymret med. Og i de seneste dage, der har flere af dem klaget over, at deres børn de ikke bliver behandlet ordentligt, og det har så igen fået andre til at anklage dem for at være pyldrede curlingforældre. Og under alle omstændigheder, så har arrangørerne i hvert fald ikke tidligere oplevet så stor interesse fra festivaldeltagernes forældre. Det er frikadeller til de unge mennesker. Der er nye forsyninger. Der er vådservietter og solcreme og sådan. Fra mor og far. Og en hovedpude, fordi min kæreste glemte at pakke den. På parkeringspladsen ved Roskilde Festival. Vi fik lasagne og Michaels mor i går. Det var rigtig rart. Rigtig dejligt. Er det ikke lidt forkælet? Lidt. Altså, de gør meget for os, synes jeg. I år er festivalen blevet kontaktet af mange bekymrede forældre. Vi har fået henvendelser fra forældre, som synes, det var for dårligt, at deres unge mennesker, når de var kommet ind på camping, ikke fik plads med det samme, og at vi ikke hjalp dem hurtigt nok. Især på Facebook har forældre brokket sig på børnenes vegne. Det er første gang, at det har foldet sig så meget ud på Facebook. Forældrene bliver også svinet til. Bekymringen bliver kaldt curlingbrok fra pyldrede forældre. Er du en curlingmor? Det mener jeg faktisk ikke, jeg er. Jeg er ikke en curlingfar, nej. Det er jeg i hvert fald ikke. Debatten om curlingforældre gav Folkekirkens Nødhjælp en god idé. Ideen er jo at samle nogle penge ind til verdens fattigste. Ved at sætte fokus på, at der er nogle forældre, som synes, at deres børn har det svært på Roskilde. Ved at skrive curling i en sms kan man donere 20 kroner til verdens fattigste, og videoen for indsamlingen ser sådan her ud. Ligesom debatten om curlingforældre har videoen spredt sig hastigt på de sociale medier. Du kan hjælpe. Det er en god måde at vise på, at der er sgu nogle andre, der har det hårdere i hvert fald. Ja. Videoen er indtil videre set over 1 million gange. Altså, jeg synes, den er rigtig sjov. Ja, fordi jeg synes, det sætter tingene rigtig godt i perspektiv. Ja. Roskilde Festival oplever også, at forældre kontakter festivalens kontor for at høre, hvordan deres børn har det. Vi får også opringninger fra forældre, som ikke har hørt fra deres unge mennesker. Og så plejer vi at sige, at det er fordi, de fester og har det godt. De har bare lige glemt at ringe. Men man er jo vant til at være i tæt kontakt ofte i dag.
enkelte forældre indrømmer, at der er lidt køling over dem. Så jo, curlingforældre, jo, jeg hjælper hende af helvede til. Men hold kæft, mand, hvor ville jeg godt have haft den hjælp selv. Ej, vi skal en til. Og den her video fra Folkekirkens Nødhjælp, den er blevet delt over 33.000 gange og har indtil videre givet organisationen over 200.000 kroner i kassen. Den danske EU-kommissær Margrethe Vestager udstedte i dag den største bøde til en enkelt virksomhed i EU's historie. 18 milliarder kroner kræver EU af den globale søgetjeneste Google. Google skal betale denne her astronomiske bøde for at have misbrugt sin dominerende position som europæernes absolut foretrukne søgemaskine på internettet. Misbrugt den til at favorisere søgeresultater fra sin egen prissammenligningstjeneste. Det er den, der hedder Google Shopping, og til gengæld nedprioriteret resultater fra andre tjenester. Peter Mollerup har arbejdet i sin cykelforretning i København. Han har aldrig betalt reklamepenge til Google, og er sikker på, at det har haft en betydning, når folk har søgt på cykelforretninger i hans område. Det har jo bare den konsekvens, at vi måske ikke ligger lige så langt fremme og lige så højt op og får lige så meget eksponering, som hvis vi betaler for det. Det er EU enige i, og blandt andet derfor sagde konkurrencekommissær Margrethe Vestager i dag sådan her. The Commission has decided to fine Google 2.4 billion euros for breaching EU antitrust rules. Google er den absolut dominerende søgemaskine i Europa. 9 ud af 10 internetsøgninger sker via Google, og firmaet får den rekordstore bøde for at have udnyttet den position til at skævvride konkurrencen inden for internethandel. Når man søger efter et produkt på Google, vil de mest fremtrædende resultater nemlig være for Googles egen prissammenligningstjeneste. Lad os antage, at du kunne tænke sig at købe dig et nyt køleskab. Så kan vi jo søge på ordet køleskab. Og så vil der dels komme her, hvor vi ser nogle, der er de steder annoncer, og vi kan se Google Shopping herude. Og de her, de har altså betalt Google for at blive vist, hvor hvis vi kører længere ned, så finder vi nogen, der ikke har betalt Google, som så måske i virkeligheden har et bedre og billigere køleskab, men det kræver, at du går ind på dem. Googles resultater er altså ikke nødvendigvis de bedste for forbrugerne. Og Google får en uforholdsmæssig stor fordel i forhold til at være synlig på internettet, sammenlignet med konkurrenterne, siger Margrethe Vestager. Og det går jo ikke, fordi det er sådan, og det har vi så også bevist, at synlighed og kliks, jamen det er to sider af samme sag, bogstaveligt talt, fordi det betyder så også, at man kan tjene rigtig, rigtig mange penge, hvis man er mere synlig. Derfor vil EU have Google til at ændre sin søgemaskine. Og inden for 90 dage, der skal Google leve op til det påbud, vi har givet dem, om at stoppe det, de gør nu, og behandle andre, som de behandler sig selv. Sker det ikke, kan Google ud over bøden på de 18 milliarder kroner risikere at blive idømt bøder på ca. 93 millioner kroner om dagen, indtil de retter ind. Google siger, at man ikke er enig i afgørelsen og overvejer at anke den. Når du handler online, ønsker du at finde de produkter, du leder efter hurtigt og nemt, og annoncørerne ønsker at markedsføre de samme produkter. Derfor viser Google shopping-annoncer, der forbinder vores brugere med tusindvis af annoncører, store som små, på måder, der er nyttige for begge parter. Google skal betale bøden, selvom de anker afgørelsen. De 18 milliarder vil så blive sat ind på en lukket konto og blive betalt tilbage, hvis firmaet vinder en eventuel ankesag. Uanset hvad udfaldet bliver, håber Peter Mollerup, at EU-kommissionens afgørelse har gjort indtryk på Google. Jeg håber sådan set bare på, at de tager det til efterretning og så laver en løsning, sådan så de kan stadigvæk drive forretning, som Google skal, men måske gøre det mere gennemskueligt. Ole Ryborg, Google er et privat firma, og som privat firma har man vel ret til at sælge annoncer og sponsorerede links. Hvad er det, de har gjort galt ifølge EU-kommissionen? Det er klart, det har Google fuldt ud ret til, men som det også blev nævnt i indslaget her, så er det sådan, at 9 ud af 10 gange, der sidder nogen i Europa og søger på en søgemaskine på internettet, så bruger de Google, og det betyder, at Google har en dominerende position, og når man er så stærk og så dominerende på et marked, som man er som Google, ja, så er der nogle særlige krav til, hvordan man skal opføre sig ordentligt. Og der har altså Google udnyttet den her dominerende position til at fremhæve sine egne produkter, sin egen shoppingtjeneste, og det må man ikke, og det er derfor, de får den her gigantiske bøde, som de har fået i dag. Ja, Ole, 18 milliarder kroner, det er mildest talt en gigantisk bøde. Hvordan er man nået frem til den her beløbsstørrelse?
Hvis jeg skulle gennemgå det hele, så skulle vi nok have lidt mere tid. Men grundlæggende, så har man altså kigget på, så vidt jeg husker, 13 forskellige lande, og så set på, hvordan det har påvirket forbrugere i spredt over 13 forskellige lande. Det blev noget med 480 millioner forbrugere, alt i alt, når man kigger tilbage fra omkring 2008 og frem. Og dermed så har man så regnet ud, hvad det så koster i forhold til forbrugerne. Og på den måde, så har man altså regnet sig frem til det her beløb på 18 milliarder kroner. Og på vores hjemmeside, der kan du finde en gennemgang af Margrethe Vestagers kamp mod karteller og mod konkurrenceforvridning. Det er godt. Og det er helt Jamen, som det plejer på dr.dk. De har deres eget flag, og de har deres eget sprog. Og så deler de ikke mindst drømmen om fredelig sameksistens, folk og folk imellem, overalt på kloden, netop gennem et sprog, som alle kan tale og som alle kan forstå. Det handler om det 130 år gamle kunstsprog Esperanto. Et sprog og en drøm, som en lille gruppe danskere stadig holder fast i. Han er dansk. Saluton, mi nomiĝas Rasmus, kaj mi parolas la Esperanton dum 10 jaroj. Hun er fransk. Kaj mi nomiĝas Karina, kaj mi vivas kun Rasmus ekde 10 jaroj. Og de forelskede sig ved en Esperanto-kongres. Jamen, man møder mange spændende folk, som sagt, i Esperanto-verden, og jeg er ikke den eneste, som har fundet kærlighed. Nu er de en Esperanto-familie. Saluton! Saluton! Skal din søn også lære det? Ja, det satser jeg på. 2 millioner taler Esperanto på verdensplan. 418 er danskere. Vi kan godt lide at bruge sprog, og vi kan godt lide at mødes med andre esperantisterne. Esperantos storhedstid var i efterkrigstiden, hvor verden havde behov for fælles forståelse. Altså, fred med mennesker, det er jo en god ting i sig selv. Så synes jeg, det er fascinerende, at man kan have et projekt, der handler om at skabe et sprog, som skal være værktøj for det mål. Og i 1962 var der sågar verdenskongres i Danmark. Do, signoro Ziegler, ĉu la lastaj antaŭpreparoj por la kongreso progressas bone? Yes, ili estas efektive nun farataj. Sproget består af store dele latin og romansk. Man kommer til at møde alle mulige mennesker. Tilsat et skvæt tysk, en sjat engelsk og en knivspids slavisk. Og lige pludselig kan det gå op for en, at hun kommer fra Belgien, og det er en fra Nepal, og en fra Ukraine og Italien. Man glemmer, at man er fra forskellige lande, og man laver noget sammen. Kiu scherzon scherze prenas, kaj severon nur seriose. Tiu fakte malkomprenas ambaŭ grandiose. Esperanto bindes sammen af en simpel grammatik. Ordene er meget enkle, og de er nemme at lære. Men trods sprogets fordele er medlemstallet af det mellemfolkelige sprogsklub ikke stigende. Jeg er ved at pakke mine sager til at tage på Roskilde. Et frivilligt festivalfremstød for Esperanto. Hvor vi er sammen med Esperanto-talende fra hele Europa. Så. Fokus på fremtiden, men 130 års Esperanto-historie, det viser vel også noget. At det virker. Facilas lerni Esperanton. Gisela. Kaj nun la vetera prognoso. Ja, Michael, det var efter bedste fattige evne min esperantiske anmodning om en vejrudsigt. Ja, tak for oversættelsen i øvrigt. Jeg tror, jeg svarer på dansk. Det begynder at trække sammen nu. Det har ellers været sådan en rimelig pæn dag, men når vi ser på vores satellitbillede her, så er der masser af skyer mod sydvest, og de er alle sammen på vej mod Danmark. Således så trækker det noget sammen i løbet af nattetimerne her, og sidst på natten, så kan der altså komme regn i den sydligste del af Danmark. Men de laveste temperaturer, de bliver så omkring 10 grader eller deromkring. Og så i løbet af i morgen, så vil det her regnvejr kunne brede sig til en lidt større del af Jylland. Det er ikke meget, men der kan stadigvæk være sol i den nordlige del af landet især. I løbet af eftermiddagstimerne, så trækker regnen yderligere mod nord, men det er altså kun forholdsvis begrænsede regnmængder, vi taler om, og så kan det klare op her i eftermiddagstimerne i den sydlige del, efter der har været skyer om formiddagen, og så kan vi komme op i nærheden af de 20 grader her. Men det er altså ikke de store regnmængder, vi taler om, og så skal jeg også sige, at vinden frisker en hel del op fra øst, især her ved Østersøen. Men store regnmængder, det kan der sagtens komme både torsdag og fredag, hvor der også er risiko for torden og måske også lokale skybrud, så det ser meget vådt ud både torsdag og fredag.
Lørdag stadigvæk mest overskyet og regn nogle steder, men efterhånden så begynder det at høre op fra vest, dog uden rigtig opklaring. Og så ser søndag ud til at klare op, men det bliver så med en kølig vestenvind, så bare op til 18 grader der. Men altså ligesom en overgangsdag i morgen, og så 2 rigtig våde døgn. Nu skal det handle om en ny behandling mod modermærkekræft. Her er Sundhedsmagasinet.